Til det næste skal jeg bruge et spil kort. Tag jokeren derfra. Og ellers blander vi kortene stille og roligt. Så det er sådan, at man som tryllekunstner mange gange får skyld for at gemme kortene op i ærmene, men det er ikke tilfældet her. Da jeg står med en t-shirt, så er det brændsel, jeg kan gemme op i ærmene. Men jeg er nu inde i mit spil et tilfældigt kort, hvor vi her ser ud af det ærme, eller for den sags skyld, vi vender resten af spillet om og tager bundkort, hvor jeg står med røde træ. Tager jeg nu røde dame, som jeg havde herovre, og ligge ned op mod min arm lidt, ja, så kan man faktisk få røde dame til at forvandle sig til en af de sorte s'er. Nu skal det selvfølgelig ikke være nogen hemmelighed, at der findes to sorte s'er i spil. Så jeg har røde tre her, tager jeg så den ned op af mit andet arm, så kan man faktisk også få røde tre til at forvandle sig til en af de sorte s'er. På den måde står vi så med to sorte s'er. Tager man nu de to sorte s'er, gnider stille og roligt mod hinanden, ja, så er det ikke altid, at der ligefrem sker noget. Men man kan også være heldig at få de to sorte æsser til at forbande sig til de to røde æsser. Jeg lægger de røde æsser fra jer her. Sådan. Så kan man godt undre sig, jamen, hvor blev en af de sorte æsser af? Jo, det er sådan, at tager man lige af her engang, og så ryster man alt, hvad man kan. Selvom jeg har korte ærmer på, så kan det faktisk godt lade sig gøre at ryste et S ud af ærmet. Og den sorte, eller sidste sorte S, vil naturligvis bare dukke op i midtspillet.